Hej, jeg hedder Tine Pohl, og jeg er executive model coach her på Modelskolen. Jeg underviser blandt andet i catwalk, hvor at vi går op i den rette holdning og hvordan man går på catwalken, og jeg underviser i poseringer. Og så holder jeg også individuelle coaching-samtaler sammen med pigerne, hvor at vi snakker om sådan noget som selvtillid og indre værdier. Og undervejs i hele forløbet, så prøver vi også at retningsbestemme deltagernes muligheder som fremtidige modeller.